Det er jo så grænseoverskridende at vide, at der har siddet nogle mennesker og haft så meget magt og indflydelse på min relation til min far, og hvad der skete dengang og de år, der fulgte efter. Det er skræmmende. Velkommen til podcasten Uden Min Datter. Mit navn er Anders Wendt Jensen. Jeg har udgivet bogen Uden Min Datter, 7 års kamp for samvær, og jeg laver nu denne podcastserie om samværskonflikter. Josefine har en helt særlig historie. Hun er ikke en forælder, der er i konflikt. Hun er derimod et af de børn, der har mærket konsekvensen af, at far og mor ikke var enige. Da hun var lille, så hun kun sin far i kortere perioder, fordi hendes mor anklagede ham for incest. Deres konflikt blev beskrevet i en dokumentarudsendelse på Danmarks Radio, som Josefine ufrivilligt var midtpunkt i. Myndighederne mente dengang, at de tog den rigtige beslutning. Men i dag er hun voksen, og hun synes ikke, at sagsbehandlerne varetog barnets tarv. Det, der skete, var ikke til hendes bedste. Hør et nu voksen barn fortælle sin historie. Du er klar? Ja. Godt. For godt et år siden sendte du mig en mail. Kære Anders, har lige læst dit indlæg i Information. Jeg er ked af og frustreret over at høre om dig og din datters situation. Det gør mig trist, at systemet ikke er kommet meget videre, siden jeg var lille og mine forældre sag. Jeg er nu 26 år, og min mor gjorde det samme mod min far, da jeg var lille. Jeg vil bare sige, at jeg og min far forstår, hvad du går igennem, og jeg håber, det hele løser sig. Jeg håber ikke, du giver op. Jeg ved fra mig selv, at det, du kan gøre, er at sende breve og gaver til din datter løbende og skrive, fortælle hende, at du elsker hende, og at du er der for hende altid, og intet af det, der er sket, er hendes skyld. En dag begynder din datter selv at stille spørgsmål til, hvor du er og hvad der er sket. Jeg ved ikke, om det kan hjælpe, men hvis du får kontakt til din datter, så er du velkommen til at give hende mit nummer, hvis hun vil mødes og tale med en, der ved, hvad hun har været igennem og oplevet, og som forstår, hvilket svigt hendes mor udsætter hende for. Jeg ønsker dig og din datter alt det bedste og krydser alle fingre for, at I får kontakt snart. Og det vil jeg jo gerne sige tusind tak, fordi du sendte den mail. Selv tak. Når man går ud med sin historie, er det super fedt at få sådan nogle tilkendegivelser. Det har betydet noget for nogen, at de i hvert fald har læst det, man har skrevet og kan sætte sig ind i situationen. Og du har ligesom sendt mig den her mail, fordi du selv har mærket det med samværskonflikt og samværschikane på din egen krop. Ja. Og det særlige ved din situation, det er, at du er med i en dokumentarudsendelse, der hedder Farvelfar, og den blev sendt på DR1 i 1999. Man følger tre mænd, der kæmper for at få samvær med deres børn. Og en af dem, vi følger, det er så din far, Peter Østrup. Ja. Han er læge, og i udsendelsen får vi blandt andet at vide, at din mor beskylder ham for at have begået incest mod dig. Han går fra at have 5 dage samvær med dig hver 14. dag, til at have 5 timers overvåget samvær hver 14. dag på et neutralt sted. Og for at få noget mere samvær med dig, så skal han gennemgå en børnesagkyndundersøgelse i det daværende statsamt. Og det foregår sådan, at nogle psykologer observerer, hvordan det foregår, når du er sammen med din far. Det har de så gjort i 3 timer, og det interessante i det her, det er jo, at det hele er dokumenteret med et skjult kamera. Jeg synes lige for, at folk kan være med, at vi skal prøve at høre noget af det her. Og det er altså for den udsendelse, der hedder Farvel far, der blev sendt på DR1 i april 1999. Peter Østrup og hans datter har det tilsyneladende godt sammen. Det lægger de to børnesagkyndige der heller ikke skjul på i deres endelige udtalelse. De skriver: så vil folk, der ikke har den store erfaring i at observere og vurdere samtaler og samvær i situationer som den aktuelle, formentlig have svært ved at se problemer på barnet i samværet med faren. Det er årsagen til, at de børnesagkyndige ikke lægger vægt på andet end deres egne observationer. Børnehaven har beskrevet forholdet mellem far og datter som godt. Det samme har overlæger professor Niels Mikkelsen, der i sin erklæring skriver: jeg har oplevet barnet som en helt normal pige, ovenikøbet kvik og personlighedsmæssigt robust, og med en uproblematisk kontakt med sin far. DR-dokumentar har bedt psykiateren Svend Rasmussen, der kender Peter Østrups sag, om at se de 3 timers optagelser og analysere undersøgelsen. Det er det formelle grundlag for en undersøgelse, og der er også nogle resonemanger. Men resonemangerne er skæve, og der er personkarakteristik af faren, som så nok ikke skal have forældremyndigheden eller have ret til at være sammen med barnet, i hvert fald ikke ret meget. Og han er beskrevet ekstremt usympatisk, hvorimod moren overhovedet ikke er beskrevet. Det er altså svært for andre, herunder andre eksperter, at se problemer i Peter Østrups samvær med sit barn. Men det kan de børnesagkyndige.
Faren var dog samtidig flere gange synlig nervøs. At Peter Østrup skulle være nervøs, bygger de børnesagkyndige på to observationer i hans hjem. Faren virkede under madlavningen nervøs og spildte blandt andet ketchup på sit tøj. Af vores optagelser fremgår det ikke, at Peter Østrup spildte ketchup på sit tøj. Videre skriver de. Også under måltidet virkede faren nervøs og spildte dansk vand ud på bordet. Nej, det var ikke mig. Jeg er engang først. Man fremhæver, at faren er perpleks, er nervøs og er klodset og sådan noget. Og så illustrerer man det ved, at han for eksempel spilder sodavand ud over et bord. Og når så man ser den pågældende sekvens, så åbner han i sig bare en flaske, der står lodret på bordet. Og det er en varm sommerdag, og flasken har formentlig været rystet rundt, og så syder det ud over alle bredder. Og det er jo ikke særlig klodset i og for sig. Så det er en ejendommelig, tendentiøs beskrivelse, at han skulle være særlig fummelfingret eller særlig anspændt. De børnesagkyndige beskriver altså Peter Østrup som nervøs. Det sker ud fra to konkrete observationer. De er begge forkerte. Og det er ikke de eneste observationer, som beskrives fejlagtigt. Faren stod og ventede udenfor og gav straks knus og kram, hvorefter barnet blev båret ind i lejligheden. Da barnet ville dække bord til pizzaen, kom faren både med bemærkninger om, hvor længe siden det var, at han havde siddet ved spisebordet og spist, i stedet for sofabordet, som faren havde foreslået. Ja, vi kan da godt sætte dig ved spisebordet, altså... Ligesom han forklarede, at dækkesavietterne var klistret helt sammen, da det var længe siden, de var blevet brugt. Ingen af disse beskrivelser stemmer overens med vores optagelser. I deres undersøgelse konkluderede de børnesagkyndige om forholdet mellem far og datter. Barnet virker således ikke direkte angst eller afstandspræget til faren under samværet. Så ser man jo en glad lille pige, der løber og leger med sin far, og de har det åbenbart skægt sammen. Og så bemærker man i rapporten, at barnet er ikke direkte bange for faren. Men det rent sprogligt eller logisk må man jo mene, at hvis hun ikke direkte er bange, så må hun jo være bange på en anden måde. Og derfor bliver helhedsindtrykket, når man har læst rapporten, bliver alligevel, at der er noget i vejen, at det i sig var bedst, om pigen ikke så faren eller noget i den retning. Peter Østrups bisidder, Nadja Kløvedal Rej, der har fulgt undersøgelsen på nærmeste hold, beskriver den som fejlagtig, mangelfuld og uden faglige begrundelser for de fremdragelser, som undersøgerne har lagt vægt på. Ja, mit overordnede indtryk det er, at det ikke er nogen undersøgelse i ordets almindelige forstand, men at man har indhentet nogle forskellige samtaler, hvad der ellers måtte indgå som rent formelle ting, og så har man konkluderet det, som man i og for sig har ville hele tiden. Hvordan vurderer du kvaliteten af sådan en undersøgelse? Jamen, det kan jo kun være dårlig, eftersom den giver sig ud for at være en undersøgelse, uden reelt at være det. Men ikke, at det er en undersøgelse, men det er et postulat. Hvis ikke man får suppleret rapporten med den filmoptagelse, som jo var et helt tilfældigt bifænomen, så ville man jo ikke have nogen mulighed for at korrigere det. Vi vil gerne have interviewet de børnesagkyndige om deres undersøgelse, men de har ikke ønsket at medvirke. Københavns Statsamt, der har set et fyldigt uddrag af optagelserne, har heller ikke ønsket at kommentere de mange fejl i undersøgelsen. Okay, det var sådan en bid af udsendelsen. Hvad tænker du, når du ser det og hører det igen? Det er jo sådan en kæmpe afstandstagen til det, man ser. Altså, det virker jo så fremmed, og det virker uforståeligt, og jeg bliver meget vred, og jeg bliver meget ked af det. Altså, både på min egen vegne, men også på min fars, fordi det er jo fuldstændig absurd, når man ser det og hører det, og som der også bliver påpeget i det klip, du lige viste, så
Så der er jo ikke hold i noget af det, de børnesagkyndige eller psykologer, der sidder og observerer. Der er ikke hold i noget af det, de siger, og der er bare en glad pige, der er glad for at se sin far, som hygger sig. Hvilket jeg egentlig synes er ret vildt, at jeg ikke er mere påvirket af, at der er fremmede mennesker, og det der med, at de også siger, at faren virker nervøs. Altså, det gør han jo så ikke engang, når man ser klippet, men altså, jeg ville da være mere, jeg ved ikke, besvim, hvis det var mig, der blev overvåget på den måde. Altså, det ville da fuldstændig naturligt at være nervøs. Så det er sådan, alt er bare forskroet i det, man ser, synes jeg. Jeg synes, det er vildt underligt at vide, at det er mig. Man kan jo ikke se mig, men jeg kan jo ikke selv huske det. Men det er jo der, min far bor i dag og boede, da jeg var lille, så det er jo så grænseoverskridende at vide, at der har siddet nogle mennesker og haft så meget magt og indflydelse på min relation til min far og hvad der skete dengang og de år, der fulgte efter. Hvor gammel var du, da den blev optaget? Den er fra 99. Jeg tror, den blev optaget i 98, og jeg er fra 93, så jeg var vel 5-6 år, ikke? Okay, og hvornår så du den første gang? Jeg så den første gang for 2 eller 3 år siden, alene. Men ja, det skete efter, altså jeg vidste jo godt, den eksisterede. Min far havde nævnt for mig, da jeg var 18-19-20 år, at den lå på YouTube, og på et eller andet tidspunkt var det nok en meget god idé, at jeg så den, for ligesom at forstå, hvad der var sket, og få lidt indblik i, hvad der er foregået, og hvad jeg også selv ligesom er blevet udsat for. Så fordi det er jo også en del af et svar på, hvorfor jeg nogle gange måske føler, som jeg gør, og hvorfor jeg er frustreret over nogle ting. Så jeg så, men det, altså jeg skulle ligesom tage mod til mig, og jeg snakkede også med min ekskæreste på det tidspunkt om, at jeg skulle se den, og det endte med, at han så den før mig. Og mine tætteste veninder så den, før jeg gjorde. Og så tænkte jeg, nu bliver jeg nok nødt til at se den. Og jeg ved egentlig ikke, det er ikke fordi, at jeg var sådan bange, men det er jo et stort, når man først ligesom, det er ligesom at tage et sår op, der ligesom er lukket på en eller anden måde. Fordi jeg vidste jo, når jeg så den, så ville det vække en masse vrede i mig, en masse frustration, og en masse spørgsmål, der ville komme frem igen, i forhold til, hvorfor gik det så galt, hvorfor gjorde min mor det, hvorfor var der ikke nogen, der brød ind, som jeg måske ligesom har følt, at jeg har jo et godt liv, jeg er sund og rask, jeg er ikke præget af det sådan til daglig, så hvorfor, men jeg kunne godt se, da jeg så den, at det var godt for mig, fordi det er jo sundt at vide, hvad der er sket, og være i kontakt med de følelser, det sætter i gang. Men det var en enorm voldsom oplevelse, og jeg så den alene, og jeg græd nærmest hele udsendelsen igennem. Og når jeg ser det nu, kan jeg jo godt forholde mig til det sådan lidt mere, hvad kan man sige, følelsesmæssig kontrol. Men da jeg så den første gang, der brød jeg helt sammen, og det var meget voldsomt. Og jeg blev rigtig vred, især altså sådan min far der. Altså, jeg kan slet ikke sætte mig ind i, hvad han er gået igennem, og hvor grænseoverskridende det også har været for ham. Altså, det er helt sygt. Altså, ja. For han sidder nærmest blevet overvåget i en 2-3 timer, ikke? I hvert fald. Jamen, jeg kan slet ikke sætte mig ind i det. Bare sådan, altså, hvis der er, det her er jo ikke intimiderende på nogen måde, men hvis der var stort kameraafhold ved siden af, eller nogen, der sad og skulle observere mig i den her situation, det tror jeg er unaturligt for alle, eller sådan, altså. Ja, fordi man kan sige, med de anklager i baghovedet, altså. Ja, for man kan sige, at udsendelsen konkluderer, at sagsbehandlingen er fyldt med fejl. Der er mange ting, de beskriver i den rapport, man simpelthen kan se faktuelt, når man ser optagelserne. Det slet ikke stemmer overens med virkeligheden. Altså, hvordan sidder du og har det bagefter sådan? Jamen, jeg havde det fysisk dårligt, vil jeg sige, bagefter. Altså det, og det, på en måde så håber jeg også lidt, at det den udsendelse har fået frem i andre, at man tænker, det kan ikke være rigtigt. Det må ikke ske. Det er da fuldstændig absurd. Tragisk, at hvordan kan det overhovedet komme så langt ud? Jeg tænkte ikke, at jeg ville ønske, jeg ikke havde set den. Altså, jeg var glad for at se den, men det er jo, så bliver man mindet om sådan det der kæmpe svigt, man var. Hold da. Man var det store svigt, man blev udsat for, både fra myndighedernes side, men også fra, ja, altså, min mor sidder, altså, jeg var jo barn og teenager efterfølgende, og der er der mange problemer, jeg kunne have været foruden, og min far og mor kunne have været foruden. Og så får man at vide i slutningen af udsendelsen, at din far han får samvær med dig hver tredje weekend, men at sagen ikke er afsluttet endnu. Det er det, seerne bliver efterladt med. Og nu er du så blevet voksen og kan fortælle os, hvordan gik det så? Hvordan var det efter udsendelsen? Ja, jeg var jo meget lille der efter udsendelsen. Der var jeg jo som sagt 5 år, tror jeg, i 98 og 6 år i 99. Og de anklager, min mor kom med, de var jo ikke rigtige.
Og det endte jo også med, at min far fik lov at se mig hver anden weekend. Fra fredag til tirsdag, tror jeg det var. Altså jeg boede jo på Sjælland i lidt nord for København, i Sjællandlund, ikke? Og i Torbæk boede min mor. Så hun flyttede fra Torbæk til Ebeltoft, der i 99. Og det var jo en meget markant måde at forhindre samvær på, kan man sige, ikke? Altså sådan, nå, men okay, så Peter har fået lov til at se datteren hver anden weekend, men nu flytter jeg derover. Og det var min bedste forældres mormor og morfars sommerhus, hun flyttede over i. Begrundelsen var et eller andet med, formelt set, at hun havde fået et job derover, som hun havde i 2 måneder, så havde hun ikke et job alligevel. Altså sådan, så der var jo ikke nogen grund til, at hun flyttede derover andet, end at forhindre samværet. Så det var for at gøre det besværligt for din far, at han overhovedet kunne komme? Ja, helt sikkert. Og man kan sige, at min far var heldig i godseøjne, hvis man kan sige det. Han havde ressourcer til sig at sige, okay, nu gør hun det, jamen, så rykker jeg med. Så leger jeg et hus i Ebeltoft og kører over hver anden weekend, sælger min praksis. Han havde en lægepraksis på det tidspunkt. Arbejdet i døgndrift og ja, altså sat alt andet til side, ikke? For at få lov at se mig. Og det har jo haft mega mange omkostninger i så mange år for ham, ikke? Men hun fik forældremyndigheden. Selvom jeg fik lov at se ham hver anden weekend, så hun kunne jo egentlig bare gøre det, hun ville, og der var jo ikke nogen, der greb ind fra myndighederne, så der var ikke nogen, der lige stussede over det, der er underligt, hun lige flytter derover, hvorfor gør hun det? Og så startede jeg i børnehave et år, og så i skole i 0. klasse over i Ebeltoft, og så min far hver anden weekend. Og når jeg, i den alder, så tænker man jo ikke over, det er vildt nok, at min far, jeg tog det jo sådan for givet, fordi når jeg så min far, så sagde han jo ikke, altså nu er jeg ved at sælge min praksis, og du skal bare vide, hvad jeg offrer for, at vi overhovedet kan ses. Det var, altså, så jeg tænkte slet ikke over det, han var der bare. Så det har han jo også altid været for mig, min far er der, uanset hvad. Og det der også er problemet for så mange andre lignende sager, og forældre og børn og fædre og børn, det er jo, at der er mange, der ikke har de ressourcer, som simpelthen giver op og ikke kan. Selvom de gerne vil, så har de ikke penge, de har ikke overskud, de går ned med stress, de går ned med depression. Altså sådan, det er jo helt absurd, at folk går igennem det for bare at få lov at se deres børn. Ikke? Altså man kan sige, at min far, han gav ikke op, og det er jo grunden til, at jeg ser ham i dag. Ja, og så boede jeg i Ebeltoft til 2005, hvor min mor så valgte at flytte tilbage til Sjælland, op til Nordsjælland, op i Hornbæk. Fordi hun fik en kæreste, der boede tæt på, og så boede hun i et hus der, og jeg startede så på Hornbæk skole, og var rigtig glad for at starte der i skole, fordi at det var jo tæt på min familie, min fars familie, min mors familie, mine gamle venner på Sjælland, som jeg så ikke så meget mere, og så fik jeg nye venner op i Hornbæk, og faldt rigtig godt til, var rigtig glad for det, og fik nogle interesser deroppe, og var også super glad for, jeg var meget tættere på min far, der var også nogle problemer lidt der fra min mors side. Hun var jo ikke super glad for, at sådan, så skulle jeg læse lektier med min far. Jeg var ikke super god til matematik, så han hjalp mig lidt med det. Og det kunne ikke rigtig lade sig gøre ligesom hjemme hos min mor. Så det måtte vi gøre i min fars bil, eller så ned på bibliotek og sidde og sådan nogle ting. Og det tænker jeg ikke over egentlig, at det var så stort et problem. Men når jeg sidder og kigger tilbage nu, så var det jo helt forfærdeligt. Altså, men det var igen, fordi min far var god til at være sådan... Jamen, jeg køber lige nogle croissanter og tager en kande te med, og så sætter vi os bare. Altså det der med, at jeg blev ligesom skånet for alt det dårlige, når min far var der. Ikke? Så jeg tænkte ikke så meget over det, når han var der. Så var det bare, nå ja. Mm. Hvis vi lige spoler tiden tilbage til, da du boede i Ebeltoft og var lille. Kan du huske, hvad du sådan lavede med din far, når han var over og var sammen med dig? Ja, når han hentede mig jo efter skole om fredagen, sammen med hans hund på det tidspunkt, Fleur, Springer Spaniel, som jeg elskede højt. Hun var min bedste ven. Og så kørte vi fra skolen i Ebeltoft til Sjælland med færgen der. Så kørte vi i bil, og så hørte vi en masse CD'er. Det gjorde man på det tidspunkt. Snakkede og hørte musik. Så kørte vi tilbage til Sjællandlund, hvor min far havde sin lejlighed, som han har haft lige siden jeg blev født og har stadig her i dag. Og så var vi jo typisk der om aftenen, kom frem, og så om lørdagen og søndagen, der så jeg mine venner, stadig havde fra Sjælland, og min farmor, og så tilbage til Jylland søndag. Og hvor gammel er du, da du sådan begynder at opfatte, hvad der sker sådan mellem din far og din mor, og, og,
og konflikter og så videre. Jeg vidste godt som lille barn, at der var noget galt, fordi man har det ikke så godt i det. Så hvis der er konflikt, og man får negativ feedback eller input hele tiden, så ved man godt, selvom man ikke ved så meget som barn, så kan man godt fornemme, at det er ikke så rart. Men så prøver man at navigere i det på en eller anden måde. Så, men sådan, hvor jeg begyndte at stille spørgsmålstegn ved det aktivt, og sætte mig lidt op imod, hvad der foregik, og hvad min mor sagde, det var nok, da jeg var omkring 11-12 år. Det var nok der omkring, hvor hun flyttede til Hornbæk i 2005. Men mens det her står på, hvad siger din mor så om alt det her, mens du bor hos hende? Altså, påvirker hun dig i en bestemt retning? Eller? Ja, selvfølgelig. Fordi jeg boede jo primært hos min mor, så det var meget mig og min mor. Altså, jeg havde jo mange venner også, og havde det sjovt med dem, men man blev rigtig påvirket af den ene forældre. Og så jeg fik en masse ting at vide med, sådan, altså når jeg havde set min far for eksempel, så kom jeg jo hjem om mandagen om aftenen eller tirsdag aften. Og sådan, så havde jeg ikke rigtig lyst til at sige, hvad vi havde lavet og sådan noget, fordi det var jo altid sjovt, men så vidste jeg sådan, om vi havde sagt, vi var på bakken, vi var i biografen, så ville det blive modtaget med en dårlig feedback, som din far gør ting, han ved, jeg ikke kan gøre, min mor har ikke så mange penge, eller ikke så mange ressourcer. Havde hun heller ikke på det tidspunkt, så blev det sådan, så skulle jeg sådan have skyldfølelse over at sige noget godt om noget med min far. Og dengang, der kunne jeg jo godt fornemme, det er mærkeligt, men og det var ikke, fordi jeg ville gøre min far ondt, men jeg kunne godt fornemme, okay, hvis jeg skal have det godt her, hvis jeg skal have min mor til at være glad, og vi skal have det godt, så skal jeg sige noget dårligt om min far. Og det er jo ikke fordi der var sket noget dårligt, eller jeg ikke havde det godt hos min far, men det var jo fordi, jeg kunne mærke, da jeg var barn, at om det var den måde, at jeg kunne være i det på en eller anden måde. Og hvordan var overleveringen? Kom din far ind og hentede dig ved huset, eller skulle du selv gå ud til at havde de overhovedet kontakt? Da jeg var helt lille, der var det jo også nogle gange noget med, at min mor ikke ville udlevere mig, der var politi indover. Og det kan jeg ikke huske, men det ved jeg. Men altså, da jeg var barn, så forbinder jeg altid det der med, at min mor og far skulle mødes, eller at med noget rigtig dårligt, fordi det var super anspændt, og min mor begyndte at blive meget sådan, altså, nervøs og akavet, og det var ikke rart. Altså, det var ikke afslappende, det var vildt stressende. Så min far lige modsat jo prøvede at gøre alt, hvad han kunne for, at det ikke skulle være sådan, ikke? Og havde sin hund med, og så der var altid sådan forbundet en masse sådan stress, og sådan det der med, at man som barn ikke slapper af, altså skuldrene er altid lidt oppe, og sådan. Man er hele tiden lidt på vagt, hvad sker der nu? Så det stresser jo bare helt, helt vildt, at man ikke kan få lov at sige, jeg hygger mig, eller jeg glæder mig til det. Altså det er jo det mest naturlige i hele verden. Altså det er jo unaturligt det andet, og frembrukere en eller anden. Du må ikke synes, det er godt, eller du må ikke have det rart, eller du skal, altså, det er jo helt sygt for sit liv. Du har givet mig sådan et brev, der står heroppe i hjørnet, står der sommer 2002, og så står det Josefine 9 år. Man kan se, det er børneskrift, det er der er skrevet, der står, hvis det er okay at læse det op. Der står, jeg hader min far, han er sindssyg, ond, grim og psykopat. Han er en løsløgner. Jeg kunne godt tænke mig at få min hund med over til min mor, og jeg kunne også godt tænke mig at få fuglen over til min mor. Det er så et, der har indgået i en sag hos statsamtet. Kan du huske det her brev? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Det er jeg ved godt, det er mig, der har skrevet det. Jeg kan godt kende min egen skrift. Det er helt sikkert blevet brugt på et eller andet tidspunkt. I en af de mange gange, jeg skulle ind og sige et eller andet i retten om min far, og hvordan jeg havde det med min far og sådan noget. Altså, det er jo ikke noget, det er jo ikke sådan, jeg havde det, og det er ikke sådan, jeg har det, eller jeg har haft det på noget tidspunkt. Der er en, der har ført min hånd, ikke? Eller jeg har fået at vide, hvad jeg skulle sige. Altså, det er jo også meget konkret, sådan jeg vil have fuglene. Altså, det er ikke noget, jeg med min egen gode vilje har formuleret, men det er da vildt grænseoverskridende faktisk at skulle sidde og kigge på, fordi det er jo ikke rigtigt, altså. Og det viser jo noget om, ja, hvor meget det kan påvirke et barn at være hos en forældre, som hele tiden giver dårlig input om den anden forældre og siger en masse negative ting, fordi det var det, jeg vendte tilbage til det, jeg sagde før, at når man er barn, vil man bare gerne have fred, man vil gerne have ro, man vil gerne have alt bare, man kan slappe af, og hvis man får ens forældre til at slappe af ved at sige de ting der, så får man ro, ikke?
Ja, fordi man får helt ondt i maven, når man sidder og læser det. Hvordan har din far haft det på det her tidspunkt? Altså, de ligger jo så i kamp om dig i forhold til samvær og så videre, hvor meget og hvor lidt. Altså, hvordan havde han det i den her periode? Altså, du siger det her som barn, kunne du ikke mærke noget, og alt var altid godt, når I var sammen, men det kan godt være, I sådan har talt om siden, hvordan det var for ham på det her tidspunkt. Jeg tror ikke engang, min far havde tid til at tænke over, hvordan han havde det, fordi han jo bare kæmpede for at få lov til at se mig. Og det vil sige, arbejde i døgndrift for at betale advokater, og for at betale 2 huslejer for at køre frem og tilbage. For at når han så mig, at så være i overskud og være en god far, og være stabil og skabe trygge rammer og være omsorgsfuld. Og så ved jeg, at han godt vidste, at jeg ikke mente det. Ja, jeg kan godt mærke, at jeg bliver meget rørt, fordi det er voldsomt. Ja, det er ja. Okay. Du må sige, at vi skal holde en pause. Nej, men fordi altså det er jo også det, fordi jeg altid har fået at vide, især fra min far, at alt det, der er sket, og alt det, der sker omkring dig, også da jeg var mindre, at intet har med dig at gøre, og det er ikke noget, der er din skyld. Så sådan noget der, altså hvis jeg var mindre nu og så det der, hvis jeg havde været 15, så ville jeg også bare få mega skyldfølelse og få mega dårlig samvittighed, udover at blive mega vred, ikke, på den person, der ligesom har fået mig til at gøre det. Men altså nu kan jeg jo godt reflektere over det. Jeg ved jo godt, at det ikke er... Det er mig, der har skrevet det, men det er ikke mig, der har skrevet det. Nej. Er der slet ikke nogen andre i resten af familien, der sådan blander sig i den her periode, og måske prøver at hjælpe dig, sådan set? Min mors familie gør i hvert fald ikke noget for at ligesom sætte en fod i gulvet over for min mor og sige, nu stopper du. Altså prøv lige at tænke på, hvad det er, du gør ved Josefine. Hvad er det, du udsætter hende for? Hvad er det, du gør ved hendes relation til hendes far? Der var ligesom ikke nogen, der gjorde noget, ud over at spytte nogle penge ligesom i nogle advokater, og så vende hovedet en anden vej. Fordi de har jo ikke gjort noget, og de har heller ikke... Altså i dag kan jeg ikke tale med min mormor, er lige død, og min morfar fik en blodprop i hjernen for 4 år siden, så han kan ikke tale ordentligt. Og det er på en måde lidt, jeg ved ikke, tragisk, komisk, det er jo tragisk, men at jeg havde tænkt her netop for 3-4 år siden, jeg ville snakke med min mormor og morfar om det, især min morfar, fordi det var jo ham, der betalt, altså var ressourcerne fra min mors side. Så spørger jeg, hvad skete der lige der? Altså, også fordi jeg ved efterfølgende, efter jeg er blevet voksen, så har min morfar og min far godt kunne sige hej, og min far, altså, de har kunne tale okay sammen, når jeg var der. På sådan, nå, hvordan går det med din far? Og, du ved. Så sådan, der er en masse spørgsmål, jeg ville have stillet dem, hvis jeg kunne, og det kan jeg så ikke i dag. Og min mormor blev dement for 6-7 år siden. Og det var jo først der omkring, jeg ligesom var voksen nok, og fandt ud af, at jeg gerne ville have nogle svar. Og så, ja. Men det er lidt underligt også, fordi min mors bror, altså min onkel, han gjorde jo heller ikke noget, og han er jo også en voksen mand, og min kusiner, mine fætter, jeg er tæt med, de ved jo ikke, hvad der er foregået. Og de ved jo godt nu, at min far er en god mand, men de fik da sikkert også at vide, at de var små, at Peter, det ham skal vi ikke gøre. Og det er da også et kæmpe svigt fra deres side. Altså sådan, så udover, at der er en forælder, der opfører sig som en, ja, som en møgeunge faktisk, så, og der er et system, der svigter, så det er da også en, altså har jeg da også tænkt meget over, at jeg har da også været vred over, at der ikke har været nogen voksne på min mors side, der har brugt ind og prøvet at stoppe det. Jeg ved ikke, hvad de har tænkt. Om de bare tænkte, jamen det er nemmest bare at lukke øjnene og give nogle penge, og så skal vi ikke... Det, mange mennesker er jo konfliktsky, ikke? Altså, det overgår man ikke lige. Så er der jo et tidspunkt, hvor du sådan begynder at konfrontere din mor. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, hun flytter over til Hornbæk i 2005, hvor jeg starter i skole derop og har det rigtig godt og falder til. Og så går der et års tid, så bliver hun nødt til at flytte tilbage til Ebeltoft, fordi hun ikke har råd til at bo både i Hornbæk og i Ebeltoft. Hun havde ikke fået solgt huset i Jylland. Kan du huske, hvor gammel du var på det tidspunkt? Jamen, der var jeg... På det tidspunkt, der var jeg omkring 12 eller 13. Og jeg var bare sådan, jeg skal ikke tilbage til Ebeltoft, det bliver uden mig, og du må selv flytte tilbage, hvis det er, så bliver jeg boende her. Og det kunne hun ligesom ikke rigtig affinde sig med, og der skete der en masse ting inden for det års tid, inden hun flyttede tilbage, hvor at vi bare fik et rigtig dårlig relation, og min mor havde det rigtig skidt på det tidspunkt, og begyndte at blive meget frustreret over hendes egne problemer, og det gik så ud over mig, og så begyndte at hæve stemme, blev meget nemt sådan lidt vred, og blev meget lidt sådan
ophidset meget, gik i meget offerrolle over ingenting, og alt var møg, og det var alle andres skyld. Og det var der orkede jeg bare ikke til sidst, altså så kunne jeg ikke holde det ud og være vidne til alt det der. Så ja, det var nok der. Og så begyndte jeg at sige til min mor, at jeg gider ikke finde mig i det her, og jeg gider ikke høre på det. Og jeg begyndte at tage ligesom afstand og konfrontere hende, og det tog hun ligesom ikke rigtig godt imod, og hun begyndte bare at sige, at du er blevet manipuleret, og det du siger, det er noget, din far har sagt og sådan noget. Men så flyttede hun i hvert fald lige pludselig tilbage til Ebeltoft en dag, hvor jeg kom hjem fra skole. Altså ud af det blå, jeg vidste ikke, hun ville flytte den dag, og så kom jeg hjem til det der lille hus, og der alt var væk, og der var ikke nogen bil, og hunden var væk, og sådan, det var bare mega grænseoverskridende, og jeg gik i chok jo. Altså, jeg kan ikke engang helt huske, hvordan jeg havde det der, fordi jeg bare kom hjem med min rygsæk, og var sådan, hvad foregår der? Er det et mareridt, eller? Og så ringede jeg til min far med det samme, og fortalte, at jeg var lige kommet hjem, der var jeg ikke nogen, og hvad skulle jeg gøre? Og det første, jeg tænkte på, var, at jeg skulle på tenniscamp 2 dage efter, eller dagen efter, og så kom min far op, og så kørte vi ud og købte noget tennistøj, og så jeg kunne komme afsted på den tur der. Og din mor havde taget tennistøjet med? Eller var alt, det? Ja. Men det siger også noget om, i den periode, der havde hun det også rigtig, rigtig dårligt. Altså, fordi det, jeg ved jo, sådan fungerer det. Jeg tror ikke, nogen mennesker gør noget bevidst ondt. Altså, det er jo en eller anden situation, kollaps, man er i der som voksen, ikke? Men det forstår man jo ikke som barn, og det skal man heller ikke forstå. Og det retfærdigt gør det heller ikke, men hun er simpelthen flygtet, altså fra sig selv også på en eller anden måde, ikke? Det var jo mega voldsomt, og jeg flyttede så hjem til min far, og så da jeg var, der var gået nogle måneder, tror jeg, og jeg var stadig 13 år der, ikke? Så var jeg inde i statsamtet, eller jeg inde i København, i en eller anden myndighed, retssal, og snakke med nogle dommer og nogle jurister og et eller andet, og så sige, jamen nu vil jeg bo hos min far, og sådan skulle det være, han skulle have forældremyndigheden. Så du overvejer ikke at flytte med over til din mor? Nej. Okay, og hun vil gerne have, at du kommer derover. Ja, altså hun gik jo bare ud fra, altså året inden hun flyttede tilbage, begyndte at sige, jeg har ikke råd til at bo her, og vi bliver nødt til at flytte tilbage, så blev jeg ved med at sige, at jeg skal ikke flytte tilbage. Og det er jo også, jeg vidste jo godt, da hun så flyttede der, meget abrupt, så tænkte jeg, det er jo voldsomt, fordi jeg vil jo godt have min mor i mit liv, og jeg vil godt have hende tæt på, ligesom jeg hele tiden ville have både min mor og min far tæt på. Så det var jo ikke rart, selvom jeg var mega vred på hende der, og mega ked af det, og mega i chok. Så ville jeg jo stadig gerne have, hun var tæt på. Jeg følte jo igen sådan, altså stop nu, altså nu svigter du mig igen. Altså, du skal jo være tæt på, du er min mor, du skal ikke flygte. Og ja, der er mange ting, men så efter min far han fik forældremyndigheden, så skulle jeg lige have noget ro på igen, og jeg skulle lige lande i mig selv, og jeg var stadig kun 13 år der, og skulle snart konfirmere, så var måske lige blevet 14, jeg kan ikke huske det. Og så jeg skulle have noget ro, og sagde til min mor, at vi skulle ikke have kontakt i noget tid, og jeg skulle nok selv kontakte hende, når jeg havde brug for at se hende og snakke med hende igen. Jeg ved ikke, om jeg må læse noget op, for du skrev et brev til retten der i april 2007. Jo. Hvor du ønsker ligesom at få ro i mit liv, står der. Og så skriver der, når far har forældremyndigheden, har jeg mulighed for at gå fra min mor, når hun drikker og begynder at skrige og råbe af mig uden grund. Min mor vil måske sige, at det ikke passer, men jeg har 35 optagelser på min mobil gennem det seneste halvår med min mor. Jeg skulle have været i London her i påsk, men det blev ikke til noget, fordi min mor ikke ville udlevere mit pas. Nu har min mor sendt mit pas til mine bedsteforældre her på Sjælland, og så siger du så, at du flytter over til din far efterfølgende. Det lyder jo også helt, helt vildt, det der, ikke? At du har bestemt for, at nu skal det simpelthen være. Ja, men det er jo også, fordi man som barn, altså som du siger, hvornår begyndte jeg at tænke over det, man kan mærke lige pludselig, det er ikke rart at være i det her, det er ikke sundt for mig lige meget, hvor meget jeg elsker min mor. Så har jeg det ikke godt på den måde, det er, og man bliver også begyndt at sætte spørgsmålstegn, hvis det er jo absurd, jeg hele tiden har fået at vide, hvorfor er det kun dårligt at være hos min far. Så der er en masse ting, der begynder at vivle op i ens hoved, og så på en eller anden måde skal man også lige prøve at acceptere, at fint nok, det kan være, at jeg ikke skal have en relation til min mor, det kan være, at jeg ikke har lyst til det, eller sådan, der er tusind ting i sådan et lille barne-teenage-hoved, og altså sådan, det er jo enormt voldsomt, og men det havde jo bygget op i lang tid. Så da din mor er tilbage i Ebeltoft, og du bor hos din far, så fortsætter din skolegang og din ungdom sådan nogenlunde normalt? Ja. Så ville jeg gerne have noget ro, og jeg havde mange følelser, og mange meget vrede, og meget frustration, og
jeg gerne alligevel har ro på, og jeg havde ikke lige behov for at se hende forløbe, så det skrev jeg jo til hende i et brev og på sms, og at jeg skulle nok kontakte hende, når jeg havde brug for at se hende igen. Og hvor lang tid gik det så, før du så hende igen? Omkring et års tid. Måske lidt mindre, måske lidt mere. Jeg gik, altså, men der gik rigtigt, der gik jeg. Ja. Altså over et halvt år, hvor jeg slet ikke søgte kontakt, og ikke havde behov for det, og det var ikke noget med, at jeg følte sådan, at jeg ikke skulle. Jeg kunne bare mærke, at det var helt naturligt for mig, at jeg ikke lige skulle. Det var jo også vildt hårdt at erkende, shit mand, jeg snakker ikke med min mor, men det havde jeg jo brug for, ikke at gøre. Og min far sagde jo også, når du har lyst, altså du skal jo gøre det, der gør dig glad, så hvis du snakker med hende i morgen, så gør du det, og hvis du snakker med hende i måned, så gør du det. Det kan du mærke i dig selv og sådan noget, ikke? Og så gik der ved sådan en måned, og så kunne jeg jo godt mærke sådan, om nu er der gået lang tid, og jeg har fået ro på igen, og jeg har det rigtig godt, og det går godt i skolen, og nu savner jeg min mor lidt igen, altså. Og så tog vi, så begyndte vi at have kontakt igen, og så. Kan du huske den første gang, du så mødte hende efter? Ikke helt faktisk. Men efter vi begyndte at ses igen, stille og roligt, så var jeg jo også blevet et år ældre der, og havde tænkt over, hvordan jeg ville have en relation med min mor, og det lyder jo helt vildt, fordi der var jeg måske 15 år gammel, og stadig ikke særlig gammel, og nogle voldsomme valg at tage stilling til, og forholde sig til, men der var jeg sådan, fint, jeg savner min mor, og det er også helt naturligt, og jeg elsker min mor, men jeg vil ikke udsætte mig selv for det, jeg blev udsat for, og jeg vil ikke være med til, at der skal ske de ting, der gjorde det med, at jeg fik en masse dårlige ting at vide hele tiden om min far, og jeg ikke måtte fortælle, at jeg havde haft det sjovt og sådan noget. Altså, så var det ligesom, okay, hvis vi skal have en relation, så bliver det på den her måde. Har du nogensinde talt med din mor om de anklager, hun kom med dengang, om din far? Har I talt om tiden dengang? Ja, det har vi. Da jeg var yngre, da jeg begyndte i gymnasiet, og da jeg fik sabbatår og sådan noget, der begyndte jeg at tænke, nu kunne jeg egentlig godt tænke mig at vide, hvad er det lige, der er foregået, og hvordan kunne det overhovedet nå så langt ud, og hvordan kommer man dertil, hvor man kaster sådan nogle anklager på bordet. Det forstod jeg slet ikke, forstår det stadig ikke, og når jeg begyndte at spørge ind til det, så blev det meget hurtigt bare til, at det var synd for hende, og der var ikke nogen, der forstod hendes side af sagen, og jeg havde jo været så lang tid hos min far nu, at jeg var blevet manipuleret og kun havde hørt hans side af det. Og ja, og sådan lidt hysterisk måde at gribe det an på, og gå meget i forsvar overfor, og sådan meget, igen, det er jo ikke en samtale, vi kunne ikke sidde og snakke om det, det blev meget hurtigt en kamp, og noget, jeg var sådan, okay, jeg får ikke noget ud af det her, jeg kan ikke få et svar fra min egen mor, om hvorfor det her er sket, og hvorfor hun har gjort de ting. Og det tog mig, det var sådan flere år, hvor jeg sådan med mellemrum prøvede igen, og hvorfor gjorde du det, og det var bare ligesom altså at slå panden mod moren, der skete ikke noget, jeg fik ikke noget svar, og hun kunne ikke give mig det svar, fordi det kan hun bare ikke af en eller anden årsag, det er for hårdt for hende, altså hun kæmper også selv med en masse ting, har det rigtig skidt, altså med stress, så har hun også været igennem traumer på den anden side, ligesom min far har, og altså hele hendes fortælling, der har bygget op i så mange år, den tror jeg simpelthen ikke, hun kan nedbryde eller erkende, at hun har gjort noget galt. Og selvfølgelig er der altid to sider af sagen, men det her er bare så ekstremt, at der er ligesom nogle ting, som ikke, altså, det er jo ikke rigtigt alt det, der er sket. Så, men det har jo været vildt frustrerende, at ens forældre er jo dem, man i princippet burde kunne snakke om alt med, og jeg ikke kan få svar på noget af det mest grundlæggende eller sådan voldsomme, der er sket i mit liv, ikke? Og i min fars liv og hendes eget liv egentlig i og for sig. Hvorfor tror du, hun gjorde, som hun gjorde? Det er jo kun min egen idé, og jeg ved jo ikke, om det er rigtigt. Jeg tror, det bunder i nogle problemer, hun har fra sin egen barndom. Nogle altså, tillidsforhold til hendes egen far måske, forældre, som ikke har været så gode. Jeg tror, der har været en masse problemer i hendes eget liv før mig, som ligesom. Og hvad der så lige har trigget det, det ved jeg ikke. Men så tror jeg, hun har tænkt, at jeg skal bare have min datter for mig selv, og der er ikke nogen, der skal få lov at være en del af det. Men jeg tænker, hvis man gør noget så ekstremt og bliver ved med det, så må det jo være, fordi der er et eller andet grundlæggende i en, der ligesom, altså, man har en forkert opfattelse af, hvordan verden hænger sammen. Eller. Nej, for det er jo voldsomt anklager, hun kom i hvert fald altså mod din far. Ikke? Har du tilgivet hende?
Ja, det har jeg tænkt meget over, det spørgsmål der, og det er et godt spørgsmål. Jeg tror, jeg har accepteret det. Tilgivet, det ved jeg faktisk ikke. Det er nok stadig en proces for mig, tror jeg. Jeg har efterhånden, hvilket var stort i sig selv, eller svært, at acceptere, at det er sket, og det er hende, der har gjort det, og sådan det er. Og så også acceptere, at jeg måske aldrig nogensinde får et svar fra hende, på hvorfor hun har gjort det. På et eller andet tidspunkt, så håber jeg, at jeg kan sige helt klart, at jeg har tilgivet det, fordi det vil jo give den største forløsning også for mig selv, at man på en eller anden måde kan slutte fred med dem. Altså, jeg tror, det er fordi, det stadig, eller det fylder stadig for mig, at indimellem, så kommer det jo op til overfladen, at sådan, hvorfor skete det her? Ligesom når vi sidder og taler om det nu, og når jeg ser klippene, så bliver jeg jo vred og frustreret igen, og vil have nogle svar. Altså, men det igen, så er det jo også et system, der har svigtet, og det er nogle familiemedlemmer, der har svigtet, og det går så meget bredere ud end det, ikke? Og jeg har heller ikke tilgivet dem, der stod på sidelinjen, eller dem, der var en del af sagen. Det er jo lige så meget det, der er vigtigt for mig at sige, at... Det vender vi tilbage til, ja. Men hvis vi vender om, hvad tænker din far om det her i dag? Det har jo taget 15, næsten 20 år af hans liv. Jeg tror selvfølgelig så, eller det ved jeg, han tænker, jamen det var jo det hele værd, fordi jeg har min datter i dag, eller fik lov til at se hende, og vi har en relation. Så det var jo ligesom det hele værd, men det har godt nok haft sin pris på mange punkter, og jeg tror heller ikke altid, han fortæller mig, hvordan han egentlig, altså altid har det. Han har jo altid beskyttet mig rigtig meget mod, både hvordan han, hvis han selv havde det svært, og altså at jeg skulle ligesom ikke mærke smerte, altså han ligesom har været overbeskyttende altid, ikke? Men altså, han kæmper jo. Nu har han nogle helbredsproblemer, han har det okay. Jamen, jeg ved slet ikke, hvor jeg skal starte. Han har jo haft posttraumatisk stress, og han har haft en diskusprolaps, og han har kræft, han lever med, og han... der er jo også en masse ting, med der har trigget ham efterfølgende. Så for eksempel, hvis han ikke hørte fra mig i nogle dage, eller hvis jeg for eksempel siger sådan, hov far, jeg skal lige snakke med dig om noget vigtigt, der er lige sket et eller andet. Det gør man jo tit, når man er ung, eller sådan, hey, fordi jeg kan sige alt til ham. Så er han meget sådan, du bliver nødt til lige at sige, hvad det er, det handler om. Fordi den der uvished, det er sådan, han havde også problemer med, har stadig, hvis man får et eller andet brev fra myndighederne, han ikke er forberedt på, så vækker det også nogle traumer, for da han fik en eller anden et brev fra statsamtet om, hov, nu er du blevet anklaget for det her, nu er dit samvær blevet udskudt igen, og sådan noget. Så der er rigtig mange ting, så der er alt den økonomiske del af det, ikke? Han arbejder stadig som læge, ikke? Men han har jo mistet. Han har jo ikke nogen pension. Han stoppede jo en overrække med at betale skat, fordi det fik han lov til, og så kunne betale tilbage efterfølgende, og har lånt penge af sine venner til at føre retssag og advokater i så mange år, ikke? Så ja, og så stress og alt det psykiske, som er det værste, og socialt, der er jo mange venner, så der er også, han stoppede med at ses med, for han kunne ikke se dem. Altså han sad jo bare arbejdet eller kørte tabletoft eller var i retssag. Så han har jo mistet også kontakt til mange venner. Og... Altså det lyder jo som om, at han bare sidder i kørestolen nærmest. Det gør han ikke. Men det er bare for at give nogle eksempler på alle de eftervirkninger og konsekvenser, det også har. Udover at man prøver at få lov at se sit barn, og man kæmper for det, så er der bare en masse andre ting, det fører med sig. Du har fortalt mig, at han faktisk har været sejlet frem og tilbage mellem landsdelen. Var det 700 gange? Det viser lidt om, hvor meget han har offret, kan man sige, eller i hvert fald er gået ind i det. Ja, det er bare et konkret eksempel på en af tingene. Ikke? Mm. Ja. Ja, for han er, du har fortalt mig, at han har vist meget storsind ved, at han rent faktisk også kan være i stue med din mor i dag. Mm. De kan godt lave noget sammen, når du er sammen med dem. Ja, når jeg er der, så kan de godt, min mor har en hund, og så snakker de om ham og snakker om mig, og vi kan godt spise noget mad sammen og gå en tur. Og så handler det ligesom om meget umiddelbare ting, altså... Sådan, som jeg tænker, det vil være i normale skilsmisse-sager, hvor det ikke er så ekstremt, at man kan snakke ordentligt til hinanden og opføre sig ordentligt, når barnet er der. Det kan de godt nu. Og det har min far egentlig altid været ret god til, i hvert fald af min egen opfattelse af det, når jeg har observeret ham og ved, at de ting, han har skrevet, og vi har snakket om, så er det jo meget vigtigt for ham at understrege, at han er jo glad for, når jeg altså ser min mor, at vi hygger os, han altid, når jeg håber, at I hygger jer, og ej, hvor dejligt, og hvordan går det med Balder? Og det er jo igen, så bliver jeg meget sådan, så er det helt naturligt for mig, at
selvfølgelig er han sådan, for sådan har han altid været. Men når man så snakker med dig, og du sådan, eller andre, wow, tænker din far, er sådan, er han overhovedet? Så er jeg sådan, gud, det er da også rigtigt, det er fuldstændig absurd, at han overhovedet har det overskud. Men det er jo fordi, at han stadig synes, at det er vigtigt, at, og det er det jo også, at begge forældre gør noget for, at barnet kan slappe af og have det godt og få lov at have det godt med sine forældre. Altså det er jo det mest grundlæggende, at man, begge forældre burde jo være glade for, at man har det godt med sine forældre. Altså systemet har jo spillet en stor rolle i det her. Hvad synes du om hvordan de har håndteret sagen? Jeg synes ikke, at de har håndteret det overhovedet. De har jo... Altså man kan starte med at sige, okay, så hvis der er en, der bliver beskyldt for sådan nogle voldsomme ting, incest og lignende ting, så skal det jo selvfølgelig undersøges, og selvfølgelig skal systemet reagere, men de har bare svigtet på så mange planer i så lang tid, på så mange niveauer, fordi de har jo ikke undersøgt sagen ordentligt, og de mennesker, der så skulle undersøge det, har jo ikke været kompetente. Altså som man ser i den dokumentar, så er det jo ikke, deres, det de siger, passer ikke med det, der sker. Altså det er jo ikke rigtigt, jeg har altid haft det godt med min far. Og hvorfor de så går ind og siger det, og det så står i en rapport et eller andet sted, at min far er nervøs og et eller andet. Det er jo helt absurd, og det er fuldstændig forfærdeligt, fordi de ord og de mennesker har så meget magt og så meget indflydelse på barnets relation til forældren, som så var faren i det her tilfælde. Altså, det må bare ikke ske, eller sådan, og det kan jo heller ikke være rigtigt, at den ene forælder skal gå til medierne og skal sætte altså, skjult kamera op og skal melde sig selv til politiet og blive renset sit eget hjem for ligesom at fint, I må bare gøre, hvad I vil, for der er ikke noget at komme efter. Eller sådan. Det er jo så ekstremt. Og jeg ved simpelthen ikke, hvad der er gået galt, men det er jo noget med, at der ikke har været kompetente mennesker, og så har der jo også været nogen, der godt har vidst, at det her er langt ude, og så alligevel har valgt at ikke at gøre noget, eller at gøre noget, der gik mod, at jeg havde det godt. Altså det er jo det, og det system, de myndigheder, de er jo sat i verden for at minimere skaden for barnet, når forældrene ikke kan finde ud af det. Og det, der skete der, det var jo bare, der skete jo ikke noget. Så det blev bare værre og værre. Er du sur på de mennesker? Helt vildt meget. Det kan du næsten også høre, tænker jeg. Jeg synes, det er ligesom, når man ser de udsendelser med sosuer, der arbejder på plejehjem, som ikke varetager deres job ordentligt, eller pædagoger eller andre. Altså, de har det job, de har, fordi de skal hjælpe børn. De skal hjælpe altså i sager, hvor det er så slemt, at forældrene ikke kan tale sammen, men så skal vi på en eller anden måde prøve at skærme barnet og sikre, at man ikke træffer nogle beslutninger, som er forkerte, sådan at barnet ikke ser den ene eller den anden forældre. Altså det. Ja. Så ja, jeg er meget uforstående overfor det. Det tyder over på, at der ikke er sket så meget de sidste 20 år, fordi de sager sker stadig. Du er jo selv et eksempel på det. Og det er jo så en anden ekstrem tilfælde, for du har aldrig mødt din datter, men så der, jeg ved ikke hvorfor. Altså fordi jeg tænker, man har jo mange sager nu, hvor man ved, hvad der er gået galt, så kunne man ikke starte der og så sige, lad os se på, hvad der ikke fungerede, lad os snakke med nogle af de mennesker, der har været igennem det her. Også nogle af børnene, nogle sådan en som mig. Hvad kunne vi prøve? Hvad ville hjælpe? Hvad ville være en løsning? Og hvad kunne de have gjort anderledes dengang? I god tid, eller sådan, altså lige så snart den ene part begynder at optrappe konflikten, enten ved ikke at indlevere barnet til de aftaler, der er, eller ved at flytte til den anden ende af landet, eller sige, at barnet er sygt, eller hvis der begynder at komme sådan nogle mønstre, og de gentager sig, det er jo allerede der er nogen, der skal tænke, at der er noget galt. Og så skal man også gå ind og kigge på, jamen, hvordan har barnet det? Er barnet, fungerer barnet godt? Og hvordan har barnet det, når det kommer fra moren og fra faren og sådan nogle ting? Altså ligesom der bliver sagt i undersøgelsen, jeg er jo en glad pige, jeg er åbenbart robust, eller sådan. Altså, der er ikke noget galt, selvom at der sker mærkelige ting omkring mig. Ikke? Så man skal ligesom have nogle alarmklokker, når de begynder at ringe, så skal man vide sådan, okay, hvad gør vi så? Jamen, så skal vi lige have sat en stopper for det. Vi skal lige sikre os, at den ene part ikke bliver ved med at forhindre det her samvær, og gå ind i, hvorfor skal vi lave nogle undersøgelser, måske af begge forældre, selvom det er jo også grænseoverskridende, men hvis den ene skal undersøges, skal den anden der også. Det er da det mindste, man kan gøre. Og så skal det jo være nogle dygtige mennesker. Man skal sikre sig, at de har fagligheden til det. Altså få nogle andre øjne på os, udover dem, der laver undersøgelser. Godt, jamen vi viser lige de her optagelser, eller ja, om det så er video eller lyd til nogle andre. Og så er det jo også noget med, at der skal være nogle konsekvenser, der skal være nogle sanktioner, altså en form for straf, hvis den ene forælder bliver ved med at forhindre samvær og chikanere. Fordi
det er jo ikke kun i momentet, det er jo relationen mellem forældre og barnet, eller far og barnet, mor og barnet, nu er det så far og barnet, som i den periode, sagen står på, ikke ser sin far, men det er jo også på lang sigt, det kommer til at have rigtig mange konsekvenser, altså. Og det ved jeg, at man begynder at tænke som barn, hvad der er galt med mig, for skyldfølelse, hvorfor vil min far eller mor ikke se mig, hvad gør jeg galt, alle de der ting. Og så kan der være økonomiske omkostninger, sociale omkostninger, psykiske omkostninger. Der er så mange ting, så hvis man sætter ind allerede der, så er det jo præventivt, så kan man forhindre alt det her, og så kan man jo faktisk gøre det, som de skal gøre, de myndigheder, og hjælpe barnet og sikre, at barnet ser begge forældre. Kunne situationen have været forhindret? Ja, det kunne den jo godt. Altså det tænker jeg, hvis der var sat ind før, og hvis der havde været nogle kompetente mennesker, der havde gjort, som de egentlig skulle gøre. Så hvis du skulle give politikerne et godt råd til endesystemet, hvad vil du så sige til dem? Jeg vil sige til dem, at de skal tage sig meget sammen. Og altså jeg kan slet ikke forstå, hvorfor der ikke er sket mere de sidste 20 år, fordi det sker jo stadig. Altså det, der skete dengang, tænker jeg næsten kunne ske i dag. Altså med min mor og min far. Altså din sag er jo et andet forfærdeligt eksempel. Og der er mange andre fædre, ligesom i din podcast, dem du snakker med. Og mange andre. Og der er rigtig mange, der ikke har ressourcer til at tage kampen. Og der er mange, der giver op. Altså, og det kan jo bare ikke være rigtigt. Altså jeg kan slet ikke forstå det. Altså også nu under corona. At nu er det noget med, så er der ekstra lange sagsbehandlingstider. Jamen folk, de kan jo ikke forstå. Jamen okay. Så går der lige 3 måneder mere. 3 måneder er virkelig lang tid, hvor et barn ikke får lov at se sin far eller sin mor. Du kan ændre et verdensbillede. Du kan altså få et barn ud på et plan og have det så skidt, som det slet ikke skal have. Altså det, der kan ske så mange ting på 3 måneder. Altså det virker helt absurd, når man hører dem sige, men det beklager vi, og det skal også blive bedre. Men det bliver jo ikke bedre. Og der er så mange ting, man kan gøre. Man kunne starte med at tage de sager, hvor det er gået rigtig slemt, og sige, godt, hvad kan vi lære af det her? Men det er jo også noget med nogle opfattelser af kønsroller. Der er jo rigtig meget med ligestilling lige for tiden. Og altså med god grund med kvinder, og vi skal have lige rettigheder, mænd og kvinder og alt det her. Og det selvfølgelig skal vi det, og det gælder jo også inden for det her, at mændene skal have lige rettigheder med kvinderne eller mødrene, fædrene. Det gælder jo inden for det her, og ligesom det er nu og har været i mange år, der er det jo bare sådan, at moren har en fordel, fordi hun er mor. Og det er ikke noget med, om man hader kvinder, eller man synes, mor er dum, men det er jo bare sådan, det er. Det kan man jo se på de her sager, at man er 10 skridt foran bare på grund af sit køn. Så der er jo også noget med, at man skal ændre. Man skal i talesæt og ændre måden, man opfatter fædre og mødre på, og deres omsorgsrolle for barnet. Fordi moren har født et barn, så er hun jo ikke mere omsorgsfuld, eller har mere kærlighed for barnet, eller er bedre egnet. Så det, jeg håber også på en eller anden måde, at man kan skabe en debat om det. Man bliver nødt til at i tale sætte og også tage den problemstilling op, som er kultur, og som er normer, og som er diskurser, som er så mange ting, vi hele tiden ikke tænker over, men som vi alligevel hele tiden bruger til at retfærdiggøre ting. Jamen, okay, der sidder en mor og græder. Det er synd for hende. Det er også synd, at hun skal også have lov til at se sit barn, hvor hvis faren græder, så kan det være, at man tænker, han er lidt ustabil, hvorfor græder han? Han er jo en mand. Han er lidt... nu bliver han nervøs, og du ved sådan, der er nogle bestemte forestillinger om, hvordan en mand og en kvinde er og skal være, også i forhold til et barn, som man skal ændre på, arbejde på at ændre på. Hvis du ser på det i dag, sådan, hvordan har det hele egentlig påvirket dig? Jeg tænker om alt det, der er sket, som i, at det er en del af mig, og det er en del af min historie. Og lige meget, hvor vred og ked af det, jeg kan blive nogle gange over, at det er sket. Så altså, jeg har det godt i dag, og jeg synes selv, jeg er en stærk kvinde, og jeg er rigtig god til at sætte mig i andre steder, og jeg er god til at lytte, og jeg synes selv, jeg har god retfærdighedssans, og jeg kan godt lide at hjælpe andre, jeg kan godt lide, at folk omkring mig har det godt. Så jeg, på den måde har jeg ikke, og jeg klarer mig godt, synes jeg selv, og har altid sådan haft venner og klaret mig godt i skolen, og har været nysgerrig på verden omkring mig. Og sådan. Så på den måde kan man sige, jeg har det godt. På den anden side, så er det jo også, altså jeg lever jo med de der oplevelser, og jeg ved ikke, traumer er det jo på en eller anden måde. Det er jo en del af mig, og det er en del af min historie, men det har været meget vigtigt for mig at kunne vente til noget positivt. Altså ikke, det lyder absurd, ikke? Fordi det er fuldstændig forfærdeligt, men at kunne ikke lade det
definerer mig tit, når jeg møder folk. Åh, det er så synd, og jeg har været igennem det her, og nu har jeg en dårlig dag. Jamen, det er også fordi, det kan man ikke, det kan jeg ikke bruge til noget. Men selvfølgelig, altså sådan, jeg kan stadig blive ramt af, og det gør jeg stadig, altså en gang om ugen, eller en, når det lige rammer mig, men at det er super uretfærdigt, og det rammer mig også ind imellem, ikke så tit, men hvor vil jeg nogle gange ønske, at det aldrig var sket, alt det her. Mit liv kunne have set anderledes ud. Altså, jeg har det godt igen, og det er ikke fordi, ej, var det synd for mig, men også på min mors og fars vegne, de kunne have haft et bedre liv på mange punkter. De kunne have haft 10-15 fantastiske år, i stedet for 10-15 år med kamp og kaos og stress og magtesløshed og sygdomme og psykiske ting. Og, altså. Så, men altså, og det er vigtigt for mig, at jeg også kan dele det, når det lige rammer mig med mine nærmeste, altså, fordi det er jo en del af mig. Hvor mange kender din historie? Forhåbentlig flere nu. Det er mine tætteste relationer og min nærmeste familie, som faktisk, ja, jo ikke er særlig mange faktisk, fordi min mors familie har jeg jo aldrig rigtig kunne snakke med det om. Men det er ikke, det er jo ikke noget, man lige siger, når man møder folk eller starter på en ny arbejdsplads, som er sådan, hey, nu skal I høre, jeg er Josefine. Jeg har været igennem det her, gå ind og se dokumentaren. Så det er jo også, det er jo et rum, man skal føle sig tryg i at åbne op for det, og det skal, altså, og det er også, hvordan skal folk lige, fordi der er mange, der ikke forstår det, fordi de ikke har været i nærheden af det. Kender du egentlig selv hele historien? Du snakker om det der med, at din far nærmest havde flere flyttekasser i kælderen med print og breve og alt muligt andet. Jeg har ikke læst alle sagsakter igennem, hverken på min mors og fars side. For nogle år siden, der kiggede jeg måske på noget, og jeg tror bare, jeg blev sådan helt, det, altså min far havde noget stående. Han har altid sagt, hvis du gerne vil kigge på det, så går du bare ned, og så skal nok, det gør du bare. Men jeg har set dokumentaren, og jeg ved jo med mig selv, hvordan jeg har det, og mine oplevelser. Jeg føler måske også, at det er rigeligt, hvad jeg har oplevet. Så også det der med, at skulle sidde og læse sort på hvidt, hvad min mor har anklaget min far for, og hvad der er sket, og hvordan myndighederne igen ikke reagerer, eller reagerer med noget fuldstændig psykotisk svar med et eller andet med, det kan ikke lade sig gøre, og det må vi undskylde et eller andet. Altså, det vil også igen vække noget vrede, og noget frustration, og noget, man ikke rigtig kan gøre noget ved. Altså, det jeg kan gøre noget ved nu, det er jo netop at snakke med dig, og måske råbe nogle politikere op på et punkt, på et eller andet tidspunkt, eller hvis det kommer i tv, eller det kan godt være, at jeg en eller anden dag tænker, nu vil jeg lige bruge en måned på at sætte mig ned i en kælder, og så det, der er jeg ikke noget til endnu. Hvad er dit råd til andre forældre i samme situation? Uanset hvad, så handler det jo om at prøve at tune ud af sine egne følelser. Så hvis man er rigtig vred over, at den ene har været utro, eller hvad det nu kan være, personlig hævn, prøv at så træde ud af det, hvis man kan. Og hvis man ikke kan, så søg hjælp. Så få nogen til at guide dig. Altså om det så skal være en mægler i myndighederne, en eller anden konfliktmægler, en coach, psykolog. Så jeg kan, okay, jeg kan faktisk ikke, jeg kan ikke gøre mit bedste for mit eget barn lige nu, så bliver jeg nødt til at få noget hjælp udefra. Og ja, og så hele tiden have barnet, tænk barnet først lige meget, hvor vred man er, og hvor ked af man er, fordi det handler om barnet, det handler om, at man vil sit barn det bedste, og barnet har det bedst, når det kan mærke, at forældrene taler pænt til hinanden, at de ikke skal involveres i negative både samtaler, men også situationer, om den ene forælder, det skal være, de skal tale ordentligt til hinanden, de skal opføre sig ordentligt, og hvis de taler grimt, så må de jo gøre det til hinanden. Du tilbyder, at min datter en dag kunne ringe til dig. Hvis du nu kunne tale med hende nu, og hun ligesom kunne forstå, hvad det drejede sig om, hvad vil du så sige til hende? Så vil jeg starte med at sige til hende, at lige meget hvad hun tænker, hvis hun er ked af det, hun er vred, hun er uforstående, hun har ikke lyst til at se hverken sin mor eller sin far, så er det okay. Fordi hvis, når hun en dag måske hører det her, eller møder dig, så kommer der til at være en masse, det er jo sådan en choktilstand med, hvad foregår der? Har jeg levet på en løgn? Hvorfor er der ikke nogen, der har gjort noget? Hvem har gjort? Altså, så mange spørgsmål, så mange følelser, og så bare sige, prøv at høre, alt hvad du føler, det er okay. Og vigtigst af alt er intet af hende. Alt det, der er sket, er ikke hendes skyld. Og det vil det aldrig være, det har det aldrig været. Og så sige til hende, at hun skal finde nogen, hun kan snakke med, om det er nogen professionel, nogen hun stoler på. Men hun skal række ud, hun skal snakke med nogen. Sæt ord på alle de
tanker og følelser, hun har. Og så når det ligesom har dæmpet sig, så må hun jo prøve at forholde sig til, hvad er det for en relation, hun vil have til sin mor, hvad er det for en relation, hun vil have til sin far. Men det er i hvert fald det der med, at det er okay, hvordan hun har det, og hvis hun lige pludselig ikke har lyst til at se den ene eller den anden forælder, så er det også okay. Men det vigtigste er, at hun ikke føler det hendes skyld, og hun skal også have lov til at sige de ting, hun vil til sin mor. Hvis hun er virkelig vred på hende, skal hun have lov til at råbe af hende og smække med døren og skride og flytte et andet sted hen. Fordi der er nogle tunge ting, hun kommer til at gå igennem, når, hvis det sker, ikke? Ja. Du har nu hørt Josefine fortælle sin historie. Jeg har været i kontakt med hende i over et år forud for dette afsnit, så jeg kender efterhånden hendes historie ret godt. Men jeg bliver stadig berørt, når jeg hører den. Det er vildt, hvor meget en beskyldning, der intet har på sig, kan sætte den ene forælder ud på sidelinjen. Og hvilke omfattende konsekvenser det har for de implicerede. Har du forslag til andre gæster i kommende afsnit, så kontakt mig via Facebook-siden Ude Min Datter. Vi bliver glade, hvis du vil dele, like, kommentere osv., så historierne bliver hørt af endnu flere. Husk også at abonnere på podcasten, så du altid får det nyeste afsnit. Musik og lyd er lavet af Oscar Wendt Moesgaard. Tak fordi du lyttede med.